Vi skal kigge lidt på nervecellen og dens nerveimpulser, og hvordan er det så, psykofarmakan så virker på nervecellen. De læringsmål, vi skal til at ind omkring, når vi har været igennem det her, eller vi kan, når vi har været igennem det her, det er de følgende her. Hvis vi kigger på, hvordan en nervecelle den er opbygget, jamen så har den en nervecellekrop, det er den, vi har herinde, hvor vi har cellekernen, hvor DNA'et jo også er til stede. Så har vi nogle udløbere her, dem kalder vi for dendritterne. Det er dem, der har kontakt til alle andre nerveceller. Så nerveimpulserne kommer herop fra andre nerveceller af, og via synapsen så har de kontakt til dendritterne og dermed nervecellen. Nervecellen har også en lang udløber, og den her udløber den kalder vi for et axon. Axon det kan være meget, meget kort, men det kan også være op til en hel meter langt. Axonet det er pakket ind i sådan noget fedt, vi kalder for myelin. Myelin bliver dannet af nogle svenske celler, som snører sådan et fedt myelinlag rundt om axonet herinde og dermed isolerer det. Den fordel, den isolering har, det er, at hvis vi bare havde ganske almindelig nerveimpuls her, så ville det jo kunne vandre med omkring en meter i sekundet. Og det er forholdsvis langsomt, når man snakker om nerveceller. Men fordi vi har myelinskederne her, hvor der er hver anden millimeter, er der et lille hul, så kan den springe herfra hertil, så øges hastigheden ganske betragteligt, faktisk helt op til 360 meter per sekund. Så fordelen ved det her, det er simpelthen, at overledningen foregår meget, meget, meget hurtigere. Herude i enden, så ender vi ud i dem, vi kalder for endeterminaler eller endeknopper. De kan så have kontakt til andre nerveceller, ligesom vi ser her, at det kunne være en anden nervecelle, man har kontakt til, men vi kan også have kontakt til en muskelplade, og så vil det være en muskeloverledning, der er der. Selve nerveimpulsen, den er afhængig af nogle ioner. Det er f.eks. natrium, kalium, calcium og kloridionerne, der er i spil her. Vi kan se her, at der er en masse natrium uden for nervecellen, og en masse kalium inde i cellen her. Og det er jo det, vi ønsker, når nervecellen er i hvile. Det, der sker, det er, at nerveimpulsen den kommer vandrende ned igennem axonet her, og den er negativt ladet indvendigt, og det er den, fordi der er nogle store plasmaproteiner inde i nervecellen, der gør, at den bliver negativt ladet indenfor. Når nerveimpulsen kommer, så bliver den her spændingsafhængige ionkanal, den bliver åbnet, og så strømmer natrium ind. Natrium er en positiv ion, som gør, at spændingen skifter ind i nervecellen. Den går fra at være negativ til at blive positiv. Vi kan se heroppe, jamen i hvile, der er nervecellen, har den en spænding på minus 30 millivolt, som så stiger op til, minus 70 millivolt, som stiger op til plus 30 millivolt. Det er, når natrium strømmer ind. Så skal vi have stoppet den her nerveimpuls igen, og det gør vi simpelthen ved, at der åbnes en anden spændingsafhængig ionkanal, hvor kalium strømmer ud. Så falder spændingen igen ned til omkring minus 80 millivolt, og så er nerveimpulsen ligesom slut. Nu er den negativt ladet indvendigt igen, men der er jo sket en forbytning af de her ioner. Natrium er strømmet ind, og kalium er strømmet ud. For at vi kan lave et nyt nerveimpuls, så er vi nødt til at have de her ioner på plads igen, så vi skal have natrium skubbet ud af nervecellen, og kalium puttet ind i nervecellen igen. Det gør vores natrium-kalium-pumpe. Natrium-kalium-pumpen det er en aktiv transportform, der kræver ATP. Hver gang den får et ATP-molekyle, hvor den så fraspalter en fosfation, så den bliver til at hedde ADP, så kan den lave en pumpebevægelse, hvor den pumper to kalium ind og tre natrium ud af nervecellen. Og sådan foregår det, indtil der er opnået balance. Det her det er natrium-kalium-pumpen, som er en aktiv transportform. Den transportform, der foregår her, når ionkanalerne åbner, det er en passiv transportform, og er den transportform, vi kalder for diffusion. Når vi så løber nerveimpulsen så løber ned igennem axonet ned til vores endeterminaler, så møder de en synapse. En synapse den består af en præsynaptisk nervecelle og en postsynaptisk nervecelle. Når nerveimpulsen kommer vandrende ned her, så bliver der aktiveret en ionkanal, og den her den er så afhængig af calcium. Calcium har den funktion, at inde i nervecellen så får den de her vakuoler. I det her tilfælde der er det med serotonin, så får den dem til at vandre ned imod endeterminalen, ned imod synapsespalten og smelte sammen med synapsespalten.
Her har vi så endnu en transportform i spil. Her det er den, vi kalder for eksocytose, som også er en energikrævende proces. Når serotonin bliver frigivet ud i synapsespalten, så differentierer den fra et sted med høj stofkoncentration til et sted med lav stofkoncentration. Så det er ned til de her receptorer, der sidder hernede. Så differentierer serotonin hernede og sætter sig på receptoren og aktiverer receptoren, fordi de er nemlig agonister. Når receptoren bliver aktiveret, så strømmer der kalium, eller natrium ind igen, og natrium er en positiv ion, og så bliver den her nerveimpuls også sendt videre. Når serotonin har gjort sin opgave her, så diffunderer den over til den her genoptagelsespumpe her, og så bliver serotonin genoptaget ind i den præsynaptiske nervecelle. Det er simpelthen for, at vi kan bruge den igen. Den her proces den er forholdsvis hård for nervecellen, og derfor så giver den postsynaptiske nervecelle, den præsynaptiske nervecelle, sådan en vækstfaktor, vi kalder for BDNF. Den giver den lige en lille smule hjælp, sådan at den forbliver stærk og kan fortsætte med at sende nerve. Vi har en hel række forskellige neurotransmittere, som kan lave positive impulser, ligesom vi ser her. Det er for eksempel serotonin og noradrenalin, dopamin, acetylcholin og glutamat, som alle sammen fungerer som, som agonister. Vi har dog en agonist, som fungerer som en antagonist, kan man sige. Den bremser i hvert fald nervesignalet. Så det her er en agonist. Det er den, vi kalder for GABA. GABA sætter sig på sine receptorer her og aktiverer den. Så derfor så er det en agonist. Der findes ikke fysiologiske antagonister. Men når GABA sætter sig her og aktiverer vores ionkanal her, så strømmer der ikke i stedet for natrium ind, så strømmer der klorid ind. Klorid er en negativ ion. Det har den effekt, at den depolarisering, der var ved at ske her, og ikke når sit fulde aktionspotentiale her, jamen den bliver bremset. Så vi får ikke den fulde depolarisering her, den bliver simpelthen bremset, og det gør simpelthen, at nerveimpulsen den bliver hæmmet. Så det vi kan gå ind og arbejde med, når vi arbejder med nervecellen, jamen vi har en hel masse agonister, som fysiologisk findes i kroppen, og så kan vi kemisk fremstille en masse antagonister, som simpelthen går ind og blokerer det. Det kunne være, når vi snakker om skizofreni, jamen så kan vi gå ind og blokere en D2-receptor. Det kan være i forhold til en beta-blokker, hvis man har problemer med for højt blodtryk eller noget andet. Hvis vi går ind og kigger nu på skizofreni eller antipsykotika som en gruppe, jamen så er det blandt andet sådan noget som risperdal. Det de gør, I kan se det her, det er så en nervecelle, som har dopamin som neurotransmitter. Den bliver aktiveret her, dopamin vandrer ud i nervecellen, eller ud i synapsespalten her. Dopamin er med til at give os glæde og lykkesfølelse, men det er også en stor del af vores motoriske center, så det at vi faktisk kan bevæge os rundt. Og det gør jo så, at hvis vi blokerede alle de dopaminreceptorerne, jamen så vil vi faktisk ikke kunne bevæges. Derfor så har man fundet ud af, at det er den her D2-receptor her, det er den, der er specifik for, at man bliver psykotisk, altså man får de her høre- eller synshallucinationer. Det vi så kan gøre, det er, at vi kan gå ind og putte en antagonist ind på D2-receptoren, så lige pludselig så kan alt det her dopamin ikke sætte sig på D2-receptoren, men det kan aktivere D1, D3 og D4, og derfor så får vi stadigvæk de gode effekter af det motoriske arbejde, vi kan lave, men vi får ikke hallucinationerne. Hvis vi begynder at kigge på antidepressiv medicin, så fungerer det lidt på en anden måde. Nu med citalopram og sertralin, jamen så er det det, vi kalder for et SSRI-præparat, som også det, der står her. Det SSRI-præparaterne gør, det er den samme sang. Nervepulsen kommer og åbner for en ionkanal her, så calcium strømmer ind, og så vandrer serotonin bare ud i synapsespalten og aktiverer den her. Det man gør, når man så arbejder med antidepressiv medicin, det er, at man går ind og siger, jamen okay, der bliver i hvert fald sendt for lidt nerveimpulser hernede, så hvordan sørger vi for, at der kommer flere nerveimpulser? Det kan vi blandt andet gøre ved at blokere det her genoptag her, så de bliver simpelthen ikke genoptaget tilbage op til nervecellen. Og derved så vil der blive sendt flere nerveimpulser igennem. Det har også en anden gavnlig effekt, det er, at der bliver sendt dobbelt så meget BDNF op til præsynaptiske nervecelle, så den bliver endnu stærkere af at få det her medicin. Hvis vi lige kigger på sådan et stof som venlafaxin, så er venlafaxin en lille smule speciel, fordi det er ikke et SSRI-præparat, men det er et SNRI-præparat. Det vil sige, at det er både blokerer genoptaget af serotonin, men også for noradrenalin, som igen giver os en
sådan en selvtillidsfølelse. Hvis vi går ind og kigger på angstdæmpende medicin, eller det man kalder for anxiolytika, jamen så kunne det være sådan noget som diazepam. Det er jo det, der påvirker vores GABA-receptorer, som vi lige har kigget på. I kan se, der er en benzodiazepin-receptor her, og som aktiverer en GABA-ionkanal, og derfor så bliver der lukket klorid ind, så får vi bremset de her nerveimpulser her. Men GABA kan også blive påvirket af andre ting. Det kan blandt andet blive påvirket af alkohol. Det kan blive påvirket af noget, man kalder for barbiturater, som er et stof, man kalder fenamal. Eller det kan blive påvirket af GABA. Men hele funktionen her er at simpelthen, at vi får hæmmet nogle af de her nerveimpulser, der kommer. Til sidst så kan vi gå ind og kigge på, jamen, hvordan behandler vi så Alzheimer. Så er vi inde og fat i et andet neurotransmitter, det vi kalder for acetylkolin. Det er den samme sang, nerveimpulsen kommer, calcium kommer ind her og smelter de her vakuoler sammen med synapsespalten. Det der så sker her, det er at acetylkolin vandrer over og aktiverer den her receptor herovre. Acetylkolin det er et ret stort molekyl, og derfor så kan det ikke genoptages som acetylkolin. Derfor så kommer der et enzym, er der et enzym til stede, der spalter det i acetyl og kolin. Så de to de bliver skilt ad, og så derfor så kan de optages enkeltvis heroppe og blive sat sammen igen. Så har man fundet ud af, at hvis vi så hæmmer det enzym, der hedder acetylkolinsterase, jamen så kan vi faktisk sørge for, at acetyl og kolin ikke bliver spaltet, og når de ikke bliver spaltet, så er det for stort til at blive genoptaget, og derfor så får man en mere effekt af acetylkolin.